Vikariater er en unik mulighed for at prøve kræfter med forskellige virksomheder og jobfunktioner. Du får afprøvet kompetencer og får erfaring inden for forskellige brancher og virksomheder, hvilket kan være medvirkende til at give dig afklaring på, hvilke type jobs, der passer bedst til dig. Du får også muligheden for at opbygge og udvide dit netværk, da du kommer i kontakt med nye kolleger og virksomheder. Og sidst men ikke mindst får du tilføjet værdifuld erhvervserfaring til dit CV. Når du er vikar hos Moment, er vi din arbejdsgiver. Du er ansat hos os, men udfører et stykke arbejde hos en af vores mange kunder. Vi varetager alt det administrative omkring ansættelsesforholdet, herunder din kontrakt og aflønning. Så er du studerende, færdiguddannet eller i begyndelsen af din karriere, kan et vikariat være et rigtig godt springbræt til at finde dit næste faste job. Rigtig god jobsøgning.